Hej og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og for den nye, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag der skal vi lave Goodiebox anmeldelse for maj måned. Og ja, i den her måned, der har det faktisk lykkedes mig at prøve alle produkterne af. Og det har også lykkedes mig at faktisk være før tid. Men lad os nu se, om jeg er før tid med uploading. Men i dag, der skal vi simpelthen kigge på Goodiebox for maj måned. Og som sagt, så har jeg testet alle tingene af, så jeg har en god og solid mening omkring alting. Så jeg tænker bare, skal vi bare hoppe ind i det, og så lad os se, om der er nogle gode indimellem. Godt. Det første, vi hopper ind i, det er det, jeg har på min læber. Og det er den her lille fine fætter her. Det her, det er Pixie by Petra. Det er der Sheer Butter Lip Balm. Og det her, det er i farven Natural Rose. Det her, det er faktisk en rigtig, rigtig fin lip butter, når det kommer til farven. Derudover synes jeg faktisk, at den gør noget for mig. Og man kan sige, det jeg sådan har lidt problemer med, det er, at den er meget tør. Altså jeg har den på i dag, men jeg har simpelthen en læbepomade under for netop at kan få den her til at være lidt mere fugtgivende. Jeg synes, den er enormt tør at påføre, men det er en super flot farve. Derover så har jeg lidt problemer med selve pakningen her. Jeg ved ikke, om jeg kan finde det. Ja. Den holder ikke. Altså når jeg putter det her op mod læberen, så er jeg nødt til at holde fast i det her stykke her for at bruge den, for ellers så siger jeg bare. Så ja, det er jeg faktisk pænt træt af, eller faktisk meget træt af, fordi det er sådan lidt, når det sådan skal gå stærkt, så har jeg ikke tid til, at jeg skal køre den op, og så skal jeg stå og holde den, og så nogle gange så ryger den ned, før jeg overhovedet når at få den op. Altså, jeg tror, at den her den er gået i stykker. Ikke noget, jeg sådan har behov for at skal skrive ind omkring og sige, at den er gået i stykker, fordi produktet er jo stadigvæk fint. Det er bare lidt træls, at den er så løs i det. Men derover så er farven super flot. Jeg kan lige prøve at spotte den her på hånden, så I også kan se den. Det her, det er en farve, som er lidt mere end en læbebalsam. Men enten kan du lave et swipe, så er den meget, meget lys, eller så kan du bygge den op. Jeg har den sådan medium på lige nu. Jeg synes virkelig, det er en flot farve. Den her, den står til 88 kroner. Jeg ved ikke heller, om jeg synes, den er pengene værd. Altså, når jeg sådan tænker på pakningen i stykker, den er ikke lige så fugtgivende, som jeg gerne vil have, den skal være, så vil jeg ikke sige, at den er 88 kroner værd. Men tager jeg ud på farven af, så synes jeg helt klart, at den er 88 kroner værd. Så det er sådan lidt, hvad man er til. Men jeg synes faktisk, den er super pæn. Jeg er glad for, at jeg har fået den, og jeg vil helt klart bruge den. Altså, det har jeg gjort rigtig meget her de sidste par uger, så jeg er rigtig, rigtig glad for den. For resten, hvis I kan høre min vaskemaskine i baggrunden, så er jeg virkelig ked af det, men jeg kan ikke lukke en dør herinde. Det er varmt, altså det stiger udenfor, og huset bliver generelt bare rigtig, rigtig varmt meget hurtigt. Så jeg er nødt til at holde døren stå åben for at få noget gennemtræf, så dør jeg, altså for at sige det pænt. Ja, og min graviditet hjælper altså ikke på min temperatur, eller jeg føler nogle gange i overgangsalderen, sådan som vi siger, Hvis du er gravid, så ved du udmærket godt, hvad jeg mener, eller hvis du er lige nu, så ved du udmærket godt, hvad jeg snakker om. Godt, skal vi hoppe videre? Den næste, jeg har, det er den her. Det er Bella Pierre Cosmetic, det er den her Mineral Blush, og det er i farven Amaretto. Det her, det er en løs mineral blush, så det er en, som ja, man skal være lidt forsigtig med. Den ser sådan her ud i farven. Den her farve her, den er simpelthen så flot. Altså, jeg er fuldstændig forelsket i den. Den er så flot. Jeg kan lige prøve at swatche den på hånden her, så I kan se den. Den ser sådan der ud. Den har en lille smule glimmer i, men jeg synes rent faktisk ikke, når jeg påfører den, at jeg kan se det. Altså, det er ikke sådan, hvor jeg tænker, åh nej, nu har jeg bare sådan en disco ball på mine kinder. Sådan er det slet ikke. Den her, den er fantastisk. Jeg har den på i dag. Lige her ovenover min bronzer. Den er simpelthen flot. Den kan både putte meget let på, det har jeg gjort i dag, for jeg vil ikke have for meget på. Ellers kan man bygge den op. Jeg synes virkelig, den er flot, den her. Den står til 142 kroner. Jeg synes helt klart, den er pengene værd. Der er så lang tid, den her. Altså, det her, det er helt klart pengene værd. Så den her, det er helt klart en af mine favoritter. Det må jeg nok ærligt indrømme, at det synes jeg. Godt, det næste, vi har, det er den her. Den her lille, fine kaninnumse. Den er altså virkelig blød. Det her, det er fra Nerea, det er deres Radiant Blush børste, og ja, som jeg sagde i min unboxing af den her boks her, det var, jeg ved ikke helt, om man kan bruge den til blush, fordi at den er meget sådan rund og meget sådan oval. Altså, den er ikke sådan ligesom en andre blushbørster. Jeg kan prøve at vise jer, hvad sådan nogle jeg ellers bruger. Normalt så bruger jeg sådan en som den her, hvis jeg gerne vil have meget let look. Og ellers så har jeg den her fra Dior, det er en gammel en. Ja, den er lidt, lidt nusset, men jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men den er meget mere sådan, ja, meget mere sådan flad. Jeg synes, trods at den ikke er sådan helt den form, jeg gerne vil have, synes jeg faktisk, den er rigtig, rigtig god.
Jeg har både brugt den til blush, det har jeg gjort i dag, så lige for at proppe lidt på. Jeg har også brugt den til bronzer, den fungerer super godt som begge ting. Jeg er rigtig, rigtig glad for den her. Den her, den kommer helt klart til at beholde, og så kommer jeg til at bruge den rigtig, rigtig meget. Den er så også 125 kroner. Helt klart pengene værd. Det synes jeg. Jeg synes, den er pengene værd. Det synes jeg. Det er en god kvalitet. Det er ikke en, jeg føler sådan falder fra hinanden i løbet af forbrug. Jeg føler ikke, at der falder hår ud. I hvert fald ikke, hvad jeg har oplevet. Så jo, den her, den er helt klart pengene værd. Ingen tvivl om det. Så har vi Solvej herreklip. Og den er i mit hår heromme. Jeg skal prøve, som jeg kan... Okay. Det er det der modsatte, ikke også, i min viewfinder, så ja. Men den sidder lige her. Det her, det er en hårklemme, som man skal have tålmodighed med. Og man skal heller ikke have på tykt hår. Jeg synes, at når jeg ser mit hår op sådan her, så fungerer den fint. Altså, den kan godt lige sådan få fat rundt om mit hår. Jeg har altså ikke synderligt tykt hår overhovedet. Jeg har normalt hår, altså tykkelsemæssigt. Men jeg synes, når jeg så gerne vil, hvad kan man sige, lave måske en lidt større knold, og så sætte det mere op. Fordi lige nu, der hænger det jo bare sådan her, ikke også? Altså, det kan stadigvæk godt komme foran her. Jeg synes, det er fint, altså. Den er okay, men jeg vil nok sige, den er ikke 110 kroner værd, som den koster. Ja, den koster 110. Jeg synes, det er rigtig, rigtig mange penge. Så jeg vil sige, vil du gerne have sådan en hårklip, jamen... Køb dem i Glitter eller i Matas. De er så langt billigere, eller normalt for den sags skyld. Men hvis du er en, som godt kan lide at have lidt mere kvalitet og op i mærker og sådan noget, så jo, så kan man da godt købe den. Men jeg har set flere faktisk brokser over, at de går i stykker meget hurtigt. Jeg har så ikke oplevet det med min. Men det kan også være, at de måske har skilt dem for meget. Altså sådan, når man trykker den ud for at sætte den i håret, at man så har været for voldsom med det. Hvem ved. Men... Jeg vil ikke sige, at den er 110 kroner værd. Jeg vil holde den her, fordi når jeg så bliver mor til oktober, er det her jo den nemmeste måde at smække mit hår op på. Hvor jeg stadigvæk føler, at jeg bare er lidt elegant på en eller anden måde, uden at det bare sådan knold, der sidder heroppe. Men ja, 110 kroner værd, det synes jeg ikke, den er, men den er fin nok. Det næste, vi har... ja, det er nok et produkt, jeg aldrig, og jeg mener det her, aldrig nogensinde kommer til at blive fan af. Jeg tror allerede nu, at de fleste af jer godt kan gætte det. Jeg vil gerne have, nu får I lige 10 sekunder til at gætte ned i kommentaren, inden jeg siger, hvad det er. Så får I lov til at gætte ned under, hvad I tænker der. Godt så. Jeg tænker, de 10 sekunder, de er gået. Det er den her. Det her, det er Hygens, tror jeg, det udtales. Det her, det er en body scrub. Jeg har flere årsager til, at jeg slet ikke bryder mig om den her. For det første, så er kornene meget, meget fine. Altså, vi snakker sandkornsfine. Så det er ikke sådan en, der sådan er grovere i skrubben, så man virkelig føler, man får eksponeret huden. Så det vil sige, når jeg begynder at skubbe mig ind i den her, så mærker jeg ingen effekt. Jeg føler ikke, den eksponerer min hud. Jeg kan godt lide lidt mere grovere korn, fordi jeg føler virkelig, at jeg kan gå ind og få skrubbet nogle døde hudceller af. Den her, den gør det bare ikke. Jeg kan lige prøve at klemme lidt ud, og så kan I måske lige have en fornemmelse af. Altså, det er sådan en gelé-formular, det synes jeg er rigtig fint. Men ja. Det ser sådan her ud. Og så kommer det andet, den stinker. Jeg skal også lige have det her, ja. Det er simpelthen... Altså, jeg er ikke meget sart omkring duftet, men den der... Jeg ved ikke, hvad det er. Det er en blanding af... Ja, jeg ved det ikke. En blanding af klor og sådan mandel eller andet. Ej, den har det mærkeligste lugt. Jeg synes virkelig ikke, den er god. Jeg er ikke fan af den. Det er jeg ikke. Jeg har ikke engang læst bag på, hvordan det er i den. Altså i forhold til ingredienser og sådan noget. For det kan være, at jeg kan gennemskue den derudfra. Men altså, jeg har ikke tænkt mig overhovedet på nogen måde at bruge energi eller tid på det. Fordi jeg synes ikke, den er god. Altså, den gør bare intet for min hud. Og så har den bare den mest forfærdelige lugt. Så står det 185 kroner for 250 ml. Jeg synes ikke, den er pengene værd. På ingen måde. Jeg vil hellere gå ned i normal og så købe de skrub fra Kraton, hedder, tror jeg, de hedder Kraton. Ja, Kraton. Som koster 18-20 kroner for sådan en kæmpe flaske. Altså, der er faktisk mere i, end der er i den der. Og de er langt bedre, og de går over i kornene. Det vil jeg hellere. Det kan godt være, at den er naturlig og alt det der, men ej, ved du hvad. Det kommer ikke til at ske. Jeg bryder mig ikke om den. Jeg prøver så, om jeg ikke kan finde en, der har lyst til at overtage den, fordi jeg synes virkelig, at den er god. Jeg tror, jeg har brugt den 2 gange, og det var bare 2 gange for meget. Nej, ellers tak. Godt.
Sidst men ikke mindst, så har vi et produkt, som... jeg ved ikke rigtig. Jeg kan godt lide det, og så alligevel så har jeg tænkt, okay, det var en standard. Ja, ting. Ja, okay. Det er den her. Det her, det er fra Lavis Jarre, og det er deres micellar water. Det her, det er sådan en make-up-fjerner. Den her, den er faktisk rigtig fin. Nu siger jeg lige prisen først, inden jeg begynder at snakke videre. Den koster 37 kroner. Jeg synes, når jeg sådan sammenligner den her med andre, så synes jeg faktisk, den gør et lige så godt job som en til 50, 50 eller 100 kroner. Jeg føler dog ikke, den tager alt min makeup af. Altså, som i det hele og dybrenser. Der gør jeg gerne det, når jeg bruger den her. Så bruger jeg den 1, 2, 3 gange og får virkelig taget min makeup af. Sådan så tænker jeg faktisk spild af tid, fordi ellers så plejer jeg at gøre det, at tage min makeup af, og så vasker jeg min hoved bagefter. Der føler jeg også, at jeg får lige så nemt af, som jeg gør med den her. Men jeg synes rent faktisk, når det så endelig skal være, hvis jeg simpelthen har været på arbejde, og jeg har noget makeup på, der er den her super god til lige at tage over med, hvis jeg er rigtig træt om aftenen. Det sker nogle gange, når jeg er på arbejde og kommer hjem, så er jeg bare fuldstændig bumpet. Og det er jo ikke fordi, jeg sådan har lavet synderligt meget på arbejde, altså ikke fordi, at jeg bare sidder i hjørnet, det er ikke det. Men i forhold til, hvad jeg har arbejdsopgaver normalt, så har jeg faktisk det mindre nu, og det er jo fordi, jeg er gravid, og skal passe på hende og mig selv og sådan noget. Så man kan sige, jeg burde jo ikke være så træt, men det er man. Ja, det er en helt ny verden, jeg siger det bare. Det starter allerede, når man er gravid. Kommer ikke, når hun er kommet ud, det kommer inden. Så lige de der dage der, hvor jeg har, hvor jeg bare er fuldstændig drænet for energi, og jeg kan knap nok børste tænder, altså jeg gør det hver dag, men nogle gange så kender jeg det der med, ej, jeg kunne bare godt ligge med en seng, og så bare skippe det tandbørstning. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Og sammen har jeg med hudpleje. Jeg kan bare godt lide at føle, at min hud er bare lidt frisk. Der synes jeg, den er rigtig god indimellem. Bare lige til at tørre over med, og så bare lige en natcreme på, og så bare se. Jeg synes faktisk, den er rigtig fin. Så den der, den vil jeg nok også sige, at vil være en god en at købe, hvis der er, og den står kun til 37 kroner. Det er jo vildt billigt. Kom, det er jo sådan set alt for den her lille del her. Nu skal vi til at finde ud af, hvad for et produkt, jeg helt klart synes, at pengene værd. Og ja, det bliver lidt et problem, fordi jeg har faktisk tre, jeg synes, der er pengene værd. To af dem, det tænker jeg. Den ene ved jeg godt, det er Butterscrubben, og den anden, det er den her Pixi Pie. Petra, den her Sheer Lip Balm ting. Jeg synes, den er okay, men det er ikke en, jeg sådan vil gå ud og købe, på grund af, at den er så tør i formularen. Men, jeg synes virkelig, det er svært. Hvis jeg skulle vælge, så vil jeg nok gå med børsten. Nej. Eller micellar water. Ved du hvad, micellar water og børster får lov til at dele en plads sammen, fordi jeg synes virkelig, at de er gode, men jeg synes også, børsten den er god. Så det er sådan lidt, det er lidt svært for mig nogle gange at kun skal vælge én ting, fordi jeg synes, der er flere ting, der er gode. Men micellar wateren, børsten og blossen er helt klart det, jeg vil smide pengene efter. Ingen tvivl om det. Men det var sådan set alt for den her video. Har du prøvet nogle af de ting her? Hvad synes du om dem? Har du prøvet Butterscrubben? Jeg er så virkelig nysgerrig på, om jeg er den eneste, der bare tænker... Eller... Det er så typisk. Jeg ved godt, det kan godt være, folk vil gerne ud på deres motorcykler. Men de behøver altså ikke at speede op lige ude foran mit vindue. Tak. Nå, det var hvad jeg siger, det var. Har du prøvet Butterscrubben? Hvad synes du om den? Synes du, den er god? Eller tænker du bare, det kunne jeg endelig godt have undværet. Men som sagt, det var det for den her video. Jeg håber virkelig meget nødt til at gøre, så må du meget gerne smide en thumbs up. Det hjælper mig i en positiv retning. Glem ikke, at jeg elsker, og så ses vi i næste video. Hej.